I midten af Nordjylland ligger gymnasium, der huser nogle af landets mest interessante arter. Nu skal vi se nærmere på denne unge variant og deres unikke habitat. Derfor skal vi møde zoolog Jens Jensen, der vil udforske gymnasiemiljøet på Brønderslev Gymnasium og HF-kursus. Hej, mit navn er Jens Jensen, og I skal med på en rejse ind på Brønderslev Gymnasium. Vi skal observere en spændende gruppe mennesker, der kalder sig BG'er. Kom med. 2 gange om dagen kommer eleverne her ind i kantinen for at få opfyldt deres energidepoter. Og faktisk så er kantinen så avanceret, at de serverer en varm ret til middagsmåltiderne. Nu er vi på vej ind i kantinen, og det er herinde eleverne de indtager deres måltider. Men man skal passe rigtig meget på, fordi eleverne kan godt blive ekstra aggressive, når de æder. Her tæt på har vi fundet elevernes vandhul. Det er altså her eleverne kommer imellem frikvartererne for at få opfyldt deres vanddunke. Prøv at se herovre. Nu er vi kommet hen til kontoret, og det her patriarken holder til. Han er også kendt her på gymnasiet som alfahanden. Nu er vi i skolens biologilokale, hvor eleverne tit leger med de udstoppede dyr. Hey, den der, du må ikke røre den rev der. Lige fingrene væk.